Vi er klar. Er du klar? Danmarks største indendørs legeland er i Odense Kongresscenter i vinterferien fra den 22. til den 28. februar. Begge dage inklusiv. Entréen er 100 kroner, og så kan du prøve det hele lige så meget du vil. Vi ses i vinterferien i Odense Kongresscenter og på slaraffenland.com.